Altså, jeg er helt sikker på, at børn har godt af at bevæge sig. Og jeg synes, det må være, det er børn, der går i skole, så jeg synes, at det må på en eller anden måde indgå i enhver plan om, hvordan man skal bygge en skole. Hvis du har mulighed for at røre dig og lave nogle fysiske ting, jamen, så er du også bedre til at sidde derinde og lytte, når du skal det. Åbne lokaler, gode udendørsarealer. Jeg lægger meget vægt på det der med, at der er overblik og fællesskab. Så der må godt være forskellige funktioner i arkitekturen. Tænk på, at børn måske ikke altid skal aktiveres, men de skal også have plads til at man kan slappe af og være i fred og ro. Lys og højt til loftet hjælper folk til at tænke bedre i alle sammenhænge. Altså at det ikke bliver sådan indeklemt og dårlig luft. Bagsiden bevarer dyrene. Det er fedt, der er dyr. Men det ved jeg ikke, om man kan have på en skole. Det er vigtigt med et par kaniner, og så er jeg sådan set ligeglad, om det ligger på taget af bygningen, eller om det ligger, om det er et stort areal, der skal ligesom fylde. Det kunne måske være meget fedt, hvis det var oven på taget. På en lille grøn frimærke, der kan man jo alligevel følge med i årets gang. Der er forskellige faser og ting, blomstrer og spirer, og det tror jeg bare er vigtigt for mennesker. At man stadigvæk kan favne og være sådan et centralt åndehul for bybørn her på Frederiksbjerg, fordi det har betydet, at os, der ikke har en have, sådan lige, at det har virkelig hjulpet på noget af det behov. Jeg synes, et fysisk udfordrende miljø, noget kuperet, noget, der udfordrede motorikken, noget, der udfordrede fantasien, så at anvendelsesmulighederne ikke var givet fra starten nødvendigvis, men sådan, at der var mulighed for forskellige aldersgrupper selv at finde ud af, hvordan man ville bruge det her rum. Ikke? Det nye Frederiksbjerg-byggeri tager sit udgangspunkt i dets omgivelser. Marseliskovens tætte kontakt til Frederiksbjerg, den direkte linje gennem Dalgas Avenue og boldbanerne ved ASA giver byggeriet et grønt potentiale. Stedets urbane karakter tegnes af to skalaer. Frederiksbjergs homogene og genkendelige røde teglkarréer og Jægergårdsgadens mangfoldige byhusmiljø. Marselisskoven, Frederiksbjergs stramme og homogene teglkarakter fra starten af 1900-tallet, skaber rammerne om ankomsten fra syd. Et område med stor skala, tyngde og robusthed. Ankomsten fra nord sker primært gennem Jægergårdsgades levende og pulserende kvarterer. De tætte små byhuse og livet mellem dem skaber en afslappet stemning af nærhed og naboskab. Gennem dette miljø ledes den besøgende hen mod grunden i en flydende bevægelse. Frederiksbjerg-byggeriet placerer sig mellem disse to kvarterer og formidler den skalamæssige overgang mellem karré og byhus. Som en oase fungerer stedet som et åndehul for Frederiksbjergs beboere og bruges dagligt af mennesker, unge som gamle. Stemning af frirum, nærvær, respekt og initiativ gennemsyrer området. Et selvgroet miljø. Grunden kan overordnet set beskrives som todelt. Et grønt frirum og en urban plads til fysiske aktiviteter. De eksisterende træer skaber små miljøkvarterer med værdifulde egenskaber for både læring og ophold. Skolens overordnede tema er bevægelse og er toneangivende i beskrivelsen af Frederiksbjerg-byggeriet. Programmet indeholder næsten identiske størrelser af ude- og inderum, med en programmatisk sammenhæng skoletrinene imellem. Dette forhold giver byggeriet et terrasserende profil, der tilgodeser de programmatiske bindinger mellem ude- og inderum, og giver samtidig bygningen et dynamisk udtryk, skabt af bevægelse. Udendørs læringsmiljøer har fra terrasserne tæt kontakt til undervisningslokalerne, og store byrelaterede læringsfunktioner
placeres på bygningstorv. En ydre og en indre læringsforbindelse sammenbinder på én gang de store udvendige terrasser og skolens etager. Den todelte opdeling af grunden i et grønt frirum og den mere urbane pladsdannelse skabes af de eksisterende bygningers fodtryk, bundet sammen af et stiforløb. De eksisterende træer tilfører stedet en biodiversitet, der tiltrækker fugle og andre dyr. Små passager mellem de eksisterende bygninger skaber tragtformede forbindelser mellem områderne. Bygningernes nicheskabende relief afstedkommer bløde overgange mellem ude og inde. Karaktertræk, som er yderst vigtig for udformningen af Frederiksbjerg-byggeriet. Frederiksbjerg-byggeriet udformes som en klyngeopdelt skole, et sammenhængende læringsforløb fra 0. til 9. Klyngernes diagonale placering på grunden markerer stedets todelte karakter og strækker det urbane rum helt ud til Ingerslevs Boulevard. Gentagelse af klyngeprincippet op gennem bygningen giver en genkendelighed, der skaber trygge rammer for børnenes læring. Den eksisterende sti føres op på de store grønne terrasser og giver elever, lærere og beboere mulighed for fri bevægelighed på hele grunden. Klyngernes indbyrdes placering giver plads til markante ovenlys, der på rytmisk vis kaster lys ned på læringsområder og bygningernes torv. De eksisterende træer bibeholdes og påvirker bygningens relief. Træerne skaber små miljøkvarterer med værdifulde egenskaber for læring og ophold. Eksisterende kvaliteter, der tilfører byggeriet uvurderlig værdi. Som den ældste bygning på grunden bevares Krogsgadeskolen. Den står tilbage som et tegn på tidligere tiders tanker om læring og kan indgå som et potentielt læringslandskab for det nye Frederiksbjerg byggeri. Som byggeklodser etableres de første klynger i terrænet. Børnehaver og indskoling længst mod nord, det mest tilbagetrukne og beskyttede område i skolen. Skalaen i dette område har byhuskarakter og vil møde børnene i øjenhøjde. Herfra har børnehaven direkte adgang til deres egen legeplads. Mod syd etableres mellemtrinens yngste klynger og et tilhørende fagtorv. Alle lokaler har på grund af det store relief optimale lys og adgangsforhold til de store rekreative udearealer. Klyngerne har direkte kontakt til det urbane torv og synliggør med de store trapper temaet om bevægelse i et nutidigt læringsmiljø. Det eksisterende stiforløb gentages og bliver den primære giver af en kommende landskabelig bevægelse. Dyreholdet etableres længst mod nord i tæt kontakt med de yngste elever. Varierende områder til leg og læring skabes ved hjælp af amøbeformede halvtage, der indeholder værksteder og workshops. Motoriske områder, bakker og forskellige underlag bidrager til et varierende udendørs læringsmiljø. Forvandling til naturlegeplads sker blandt andet gennem tilplantning af nye træer. Med de mest offentlige funktioner åbner torvet sig mod Ingerslevs Boulevard. Den store bevægelsessal manifesterer sig på hjørnet og signalerer aktivitet. Teateret og multisalen ligger i umiddelbar forlængelse af bevægelsessalen. Det pædagogiske køkken henvender sig mod boulevarden og byder på mad til torvedagen. Pædagogisk Læringscenter markerer sig centralt på torvet og viser hermed sin tilstedeværelse. De store ovenlys markerer overgangen mellem klyngerne og bringer på rytmisk vis lyset ned på torvet. Stedets åbne karakter gør torvet til en forlængelse af boulevarden og inviterer indenfor. Garderoberne fungerer som bindeled mellem klyngerne. Med adgang for både naturlegepladsen og bygningens torv placeres garderoberne strategisk centralt i skolens generelle flow. Fra garderoberne ledes man videre ind i klyngen og hen mod den store fællestrappe, der fungerer som bindeled mellem klyngerne.
klyngen i indskolingen opbygges om en stor central læringstrappe. Dette greb er centralt for alle klynger i skolen. Specielt for indskolingen gør sig gældende, at fællesarealerne er mere overskuelige og kodet specifikt til læring gennem leg. Fællesarealer og det store pædagogiske køkken har god kontakt til de nærliggende udearealer. Naturlegepladsen vokser op på taget og danner overgangen til klyngerne på første sal. Klyngerne og fagtorvet forbindes med de nedre klynger gennem de store centrale læringstrapper. Mellemtrinens 4. og 6. årgang og tilhørende fagklynge har kontakt med de nedre klynger. Indskolingens 1. og 2. årgang har direkte kontakt til deres eget fagtorv på stueplan. 4 udvendige trapper leder eleven op til første salens udearealer og videre hen til de centralt placerede garderober. De store centrale læringstrapper i klyngerne forbinder niveauet med anden sal. I mellemtrinens klynger er der større fokus på de sociale relationer. Dette giver anledning til at arbejde mere på tværs af årgange. Flere forbindelser og større sammenhæng til de omkringliggende årgangsklynger skal underbygge denne kompetence. De centrale fællesarealer i klyngerne henvender sig både til landskabet og bygningens torv. Udskolingens rekreative udearealer etableres. En boldbane placeres mod Sankt Annagade. Grill, væksthuse og muligheder for forskellige boldspil skaber et varierende liv på de store terrasser. Disse faciliteter kan benyttes døgnet rundt af byens borgere. Flere udvendige trapper sikrer flowet på terrasserne hen mod garderoben, der fører til udskolingens 7. klasse og fagtorv. Fra fagtorvet er der direkte adgang til udskolingens 8. og 9. årgang på 3. sal. Udskolingens fagtorv fungerer som slutning på en række af fagtorve, der forbinder fagene fra 3. årgang til 9. Denne række af fagtorve skaber mulighed for samarbejde på tværs af årgangene i mellemtrin og udskoling. Udover direkte adgang fra terrasserne gennem garderoben, er der ligeledes adgang til fagtorvet fra bygningens hovedindgang. Klyngerne for udskolingens 8. og 9. årgang sammenbindes med en stor central garderobe. En udvendig trappe sikrer direkte adgang til garderoben fra de udvendige læringsarealer og forbinder øverste læringsniveau med de øvrige terrasser. Fra udskolingens loungeområde er der en fantastisk udsigt ud over Aarhus Bugt og Marselisskoven.